What's the weather like? Hvordan er vejret? Hvordan er vejret? It's sunny. Det er solrigt. Solen skinner. Det er solrigt. Solen skinner. It's raining. Det regner. Det regner. What a nice day. Sikke en dejlig dag. Sikke en dejlig dag. What a terrible day. Hvilken frygtelig dag. Sikke en forfærdelig dag. Hvilken frygtelig dag. Sikke en forfærdelig dag. What miserable weather. Hvilket elendigt vejr. Hvilket elendigt vejr. It's starting to rain. Det begynder at regne. Det begynder at regne. It stopped raining. Det holdt op med at regne. Det holdt op med at regne. It's pouring with rain. Det øser af regn. Det hælder med regn. Det øser ned med regn. Det øser af regn. Det hælder med regn. Det øser ned med regn. It's clearing up. Det er ved at klare op. Det rydder op. Det er ved at klare op. Det rydder op. The sun's come out. Solen er kommet frem. Solen er kommet frem. What's the temperature? Hvad er temperaturen? Hvad er temperaturen? It's 22 degrees Celsius. Det er 22 grader C. Det er 22 grader C. Temperatures are in the mid-20s. Temperaturerne er i midten af 20'erne. Temperaturerne er i midten af 20'erne. What temperature do you think it is? Hvilken temperatur tror du det er? Hvilken temperatur tror du det er? Probably about 30 degrees Celsius. Sandsynligvis omkring 30 grader C. Sandsynligvis omkring 30 grader C. It's hot. Det er varmt. Det er varmt. It's cold. Det er koldt. Det er koldt. What's the forecast? Hvad er vejrudsigten? Hvad er prognosen? Hvad er vejrudsigten? Hvad er prognosen? It's going to freeze tonight. Det kommer til at fryse i aften. Det kommer til at fryse i aften. It looks like it's going to rain. Det ser ud til, at det kommer til at regne. Det ser ud til, at det kommer til at regne. It's supposed to clear up later. Det skal nok klare senere. Det skal rydde op senere. Det skulle klare op senere. Det skal nok klare senere. Det skal rydde op senere. Det skulle klare op senere. Weather forecast.
Vejrudsigt. Vejrprognose. Vejrudsigt. Vejrprognose. Sun. Solen. Sol. Søn. Solen. Sol. Søn. Rain. Regn. Regn. Snow. Sne. Sneen. Sne. Sneen. Shower. Brusebad. Brus. Brusebad. Brus. Ice. Is. Isen. Is. Isen. Hot. Varm. Varm. Cold. Kold. Kold. Sunny. Solrig. Solrig. To snow. Til sne. Til sne. To rain. Til regn. Til regn. Beach. Strand. Strand. Sea. Havet. Hav. Søs. Havet. Hav. Søs. Sun. Solen. Sol. Søn. Solen. Sol. Søn. Swimming. Svømning. Svømme. Svømning. Svømme. Umbrella. Paraply. Parasol. Paraply. Parasol. Ball. Bold. Kugle. Bold. Kugle. Boat. Bad. Båden. Bad. Båden. Boots. Støvler. Starter. Støvler. Starter. Hat. Har. Hatten. Har. Hatten. Mountain. Bjerg. Fjeldet. Bjerg. Fjeldet. Cloud. Sky. Skyen. Sky. Skyen. Sky. Himlen. Himmel. Luftrum. Himlen. Himmel. Luftrum. Storm. Uvær. Orkanen. Uvær. Orkanen. Windy. Blæsende. Blæser. Blæsende.
Blæser. Dry. Tørre. Tør. Tørre. Tør. Wet. Våd. Våd. Rainy. Regnfuld. Regnfuld. Snowy. Sneklædte. Sne. Snedækket. Sneklædte. Sne. Snedækket. Temperature. Temperatur. Temperatur. Climate. Klima. Klima. Ocean. Hav. Havet. Hav. Havet. Waves. Bølger. Bølger. Sunglasses. Solbriller. Solbriller. Towel. Håndklæde. Håndklæde. Diving. Dykning. Dykke. Dykning. Dykke. Nature. Natur. Karakter. Arten. Natur. Karakter. Arten. Water bottle. Vandflaske. Vandflaske. Hiking. Vandring. Vandreture. Vandring. Vandreture. Climbing. Klatring. Bjergbestigning. Bestige. Klatring. Bjergbestigning. Bestige. Hill. Bakke. Højen. Bakke. Højen. Camping. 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 To camp. Til lejren. Til lejren. To hike. Vandre. Vandre. Warm. Varm. Varm. Cool. Fedt nok. Køligt. Fedt nok. Køligt. Sunshine. Solskin. Solen. Sol. Solskin. Solen. Sol. Lightning. Lyn. Lynet. Lynet slag. Lyn. Lynet. Lynet slag. Freezing. Frysning. Fryser. Frysepunktet. Frysning. Fryser. Frysepunktet.
Snowstorm. Snestorm. Snestorm. Heatwave. Hedebølge. Hedebølge. Cloudy. Overskyet. Skyet. Uklar. Overskyet. Skyet. Uklar. Rainfall. Nedbør. Regn. Regnfald. Nedbør. Regn. Regnfald. Sunlight. Sollys. Solskin. Sol. Sollys. Solskin. Sol. Snowfall. Snefald. Jernbaner. Snefald. Jernbaner. Rainstorm. Regnstorm. Regnvejr. Regnstorm. Regnvejr. Rainwater. Regnvand. Regnvand. Frozen. Frosne. Frossen. Frosne. Frossen. Hailstorm. Havlvejr. Havlstorm. Havlvejr. Havlstorm. Sandstorm. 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 Windstorm. Storm. Vindstorm. Storm. Vindstorm. Freezing cold. Hundekoldt. Frysende koldt. Isende koldt. Hundekoldt. Frysende koldt. Isende koldt. To freeze. Fryse. Fryse. To pour. Til for. Til for. To flood. Oversvømme. Oversvømme. To shine. Skinne. Skinne. Sand. Sandet. Busken. Sandet. Busken. Sunbathing. Solbadning. Solbadning. Swimming trunks. Badebukser. Badebukser. Surfing. Surfe. Overflade. Surfe. Overflade. Shell. Skal. Rådanken. Skal. Rådanken. Seaside. Kyst. Havet. Kyst. Havet. To sunbathe. Solbade. Solbade. Tent.
Telt. Telt. Sleeping bag. Sovepose. Sovepose. Rope. Greb. Grebet. Tov. Greb. Grebet. Tov. Path. Sti. Stien. Vej. Sti. Stien. Vej. Waterfall. Vandfald. Vandfald. View. Udsigt. Se. Få vist. Udsigt. Se. Få vist. Picnic. Picnic. Skovtur. Picnic. Skovtur. Campfire. Lejerbål. Bålplads. Bålet. Lejerbål. Bålplads. Bålet. Outdoors. Udendørs. Fritid. Udenfor. Udendørs. Fritid. Udenfor. Scenery. Sceneri. Natur. Landskab. Sceneri. Natur. Landskab. Fog. Tåge. Tåge. Wind. Vind. Blæst. Vind. Blæst. Breeze. Brise. Vind. Leg. Brise. Vind. Leg. Thunderbolt. Tordenkile. Lyn. Tordenkile. Lyn. Thunderstorm. Tordenvejr. Tordenvejr. Blizzard. Blizzard. Snestorm. Blizzard. Snestorm. Drought. Tørke. Tørke. Foggy. Tåget. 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 Icy. Iskold. Iskold. Stormy. Stormfuld. Stormfuld. Raindrop. Regndråbe. Regndråbe. Shade. Skygge. Nuance. Skyggelægge. Skygge. Nuance. Skyggelægge. Forecast. Prognose. Forecastet. Vejrudsigt. Prognose. Forecastet. Vejrudsigt. Tropical. Tropisk.
Tropisk. To melt. Smelte. Smelte. Bikini. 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 Kite. Se. Glemte. Se. Glemte. Shadow. Skygge. Skygge. Backpack. Rygsæk. Rygsæk. Compass. Kompas. Kompas. Torch. Fakkel. Faklen. Lommelygte. Fakkel. Faklen. Lommelygte. Whistle. Fløjte. Flatjate. Gevær. Fløjte. Flatjate. Gevær. Rucksack. Rygsæk. Rygsæk. Map. Kort. Kort. Cave. Hule. Grotte. Hule. Grotte. Cliff. Klippe. Klint. Skrænten. Klippe. Klint. Skrænten. Hail. Havl. Hild. Havl. Hild. Changeable. Foranderlig. Foranderlig. Mist. Tåge. Tågedis. Disen. Tåge. Tågedis. Disen. Rainbow. Regnbue. Regnbue. Thunder. Torden. Tordne. Torden. Tordne. Frost. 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 Thunderclap. Tordenskrald. Tordenklap. Tordenskrald. Tordenklap. Misty. Diset. Tåget. Diset. Tåget. Frosty. Frost. Frostklar. Frost. Frostklar. Chilly. Kølig. Kølig. Humid. Fugtig. Fugtig. Snowflake. Snifnuk. Snifnuk. Humidity. Fugtighed. Fugtighed.
Thermometer. Termometer. Termometer. Damp. Klam. Fugt. Klam. Fugt. Acid rain. Syreregn. Syreregn. Warmth. Varme. Hjertelighed. Varme. Hjertelighed. Gale. Cooling. Storm. Cooling. Storm. Snowdrift. Snedrive. Snedrive. Torrent. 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 Thundercloud. Tordensky. Tordensky. Whirlwind. Virvelvind. Virvelvind. Breezy. Blæsende. Luftig. Blæsende. Luftig. Favorable. Gunstig. Gunstig. Gloomy. Dyster. Dyster. Mørk. Dyster. Dyster. Mørk. Visibility. Synlighed. Sigtbarhed. Udsyn. Synlighed. Sigtbarhed. Udsyn. Downpour. Regnskyld. Regnskyld. Scorching hot. Brændende varmt. Brændende varmt. To clear up. Bryd op. Bryd op. To drift. Drive. Drive. Tide. Tidevand. Krigslykken. Strømmen. Tidevand. Krigslykken. Strømmen. Sunburn. Solskoldning. Solskoldning. Suncream. Solcreme. Solcreme. Sunblock. Solcreme. Solcreme. Lifeguard. Livredder. Overvåget. Livredder. Overvåget. Snorkeling. Snorkling. Snorkling. Bucket. Spand. Filsæt. Skovl. Spand. Filsæt. Skovl. Seaweed. Tang. Tang. Seagull.
Måge. Måge. Kajak. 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 To snorkel. Snorkle. Snorkle. Sandcastle. Sandcastle. Sandslot. Sandcastle. Sandslot. Trail. Spor. Spor. Rock. Klippe. Gynge. Klippe. Gynge. Summit. Topmøde. Topmøde. Peak. Spids. Højdepunkt. Spids. Højdepunkt. Mosquito net. Myggenet. Myggenet. Drizzle. Støvregn. Drøb. Finregn. Støvregn. Drøb. Finregn. Sleet. Slud. Slud. Overcast. Overskyet. Overskyet. Hailstone. Havl. Havlsten. Havl. Havlsten. Dew. Du. Dukken. Du. Dukken. Haze. Tåge. Dis. Tåge. Dis. Cloudburst. Skybrud. Skybrud. Temperate. Tempereret. Tempereret. Hazy. Diset. Uklare. Tåget. Diset. Uklare. Tåget. To thaw. Til optøning. Til optøning. Seafront. Strandpromenaden. Strandpromenaden. Walking stick. Stok. Spacerestok. Stok. Spacerestok.